There's antimony, arsenic, aluminum, selenium, and hydrogen and oxygen and nitrogen and rhenium, and nickel, neodymium, neptunium, germanium, and iron, americium, ruthenium, uranium, europium, zirconium. Nu skal I til farver, omdannelse og eksklusion. Vi laver fantastiske illusioner. Nok er det ikke magi, men det minder meget om farver i nuancer. Elever med kompetencer, juler, snitter, show og flere. Bartender, der laver forskellige drikke. Nu er den vinbud, og pludselig er den vin. Baser, syre og reagerende ioner i F30-foreningen i smukke kombinationer. Kemishow er den nye dille. Og der er noget til alle, om du er voksen midt i valget eller lidt. Velkommen. Blåbærser. Men jeg tilsætter også en sukkeropløsning, så det bliver lidt sødere. Ej, ved du hvad? Du skal have noget, der er sukker. Sukker er det, der er sukker. Nu har vi så her rundt til, hvad der sker. Han er dog bare så gang i. Men tror det blå saftevand, men faktisk bliver det en anden farve. Tror det. Det er en anden farve. Fordi det lys skal det nemlig have noget grønt te. Jeg har ikke rigtig lyst til grønt te. Okay, hvad siger du så til noget rødvin måske? Det kunne være godt. Det ligner ikke helt rødvin. Rosé. Måske skal vi bare holde os til vand. Det lyder godt. Kan I se en solnedgang? Så kan man se solen der. Kan du gå ned? Nej, flot. Solen er gået ned, og for at vi kan få lidt julestemning, så skal vi tænde lys. Nej. Det er flot. Og så tager vi noget salt over. Og noget kostecreme. Ej. Og noget strontiumpulver. Og til sidst noget jern. Og nu er det nat igen. Det er men altså, nu har vi jo tjent en masse penge på det her show, så er det jo passeligt, at vi brænder nogle af dem af. Hvor mange penge lægger du i? 100 kroner. Ja. Wow. Det er jo garanteret en fælles. Meget klare i sager, det her. Det. Så du får lige bare rigtig god i det, ikke også? Det gør jeg. Og det er sådan, at min moster, hun har faktisk fødselsdag i morgen, og jeg skal til fødselsdag hos hende. Og jeg har tænkt mig, at nu skal vi gøre noget ekstra særligt for hende. Så derfor så tænkte jeg, hun bliver måske glad for en ballon. Men der er noget, der ser helt forkert ud. Så skal den vist være klar. Men det kan være, at appelsinen er ved at være klar. Voilà. Vi prøver lige noget andet. Sådan. Lidt stykke appelsin til moster. Det håber jeg, glad for. Vi kan se det, hvis I kan se det, så kan I se, at det stille og roligt begynder at... De her lange kæder, de begynder stille og roligt at gå fra hinanden igen, fordi det bliver varmet så meget.
tror jeg, det begynder stille og roligt at fordamme her. Og nu sker der noget. Så jeg prøver at hælde det over i vandet her. Og sådan. Prøv lige at slukke lyset. Så er det sgu brændende skov. Sådan. Jeg prøver lige at slukke det. Jeg står tilfældigvis nede i køkkenet. Så har man noget varmt vand i hånden, fordi man har lige stået og prøvet at lave ting. Så tager vi ned her. Vi har noget opvaskesæbe. Så har vi tilfældigvis lige noget kaliumpermanganat i baglommen. Vi er jo klinikere, ikke? Wow. Se den her flotte farve. Og så har vi jo selvfølgelig noget brændt over i det. En forestilling, så skal vores show der også slutte med en bravanfest. Fordi så laver vi sådan en krudtpulver. Yeah. Et lille flaske bageri om lidt. Det tager vi på drupper af og putter oveni. Og så træder jeg væk, og så skulle der gerne ske noget. Og man må altså ikke kigge direkte på den der lille dige, når vi er nødt til at kigge lidt ved siden af. Det er som sagt et blitzmål. Vi vil her fra 3. N Kemi A sige tusind tak, fordi I kom og så vores kemishow. 1, 2, 3. Ja, det er, jeg synes, det var så godt. Der var masser af knald på, og tempoet passede fint, og I var meget oplagte, og folk var meget optaget af alt, hvad I foretog. I havde deres fulde opmærksomhed. Så det var rigtig fint. Det var en stor succes, så det kan Basan kun være rigtig godt tilfreds med. Mendelevium, Einsteinium, Nobelium, and argon, krypton, neon, radon, xenon, zinc, and rhodium, and chlorine, carbon, cobalt, copper, tungsten, tin, and sodium. These are the only ones of which the news has come to Harvard. And there may be many others, but they haven't been discovered.